Jesper Hansen, det regner lidt i Give her til start. Det skulle heldigvis blive bedre. Hvad forventer du dig af dagens DM-løb? Jeg forventer, at det bliver et super hårdt løb, som DM altid er, men især i år. Det ser ud til, at feltet er stærkere, end det nogensinde har været før. Så jeg tror, for vores vedkommende lille hold, vi skal bare holde os til. Og så der kommer 23 World Tour-rytter hjem, som du er inde på. Hvad tror du, det bliver for et løb? Jamen, jeg tror, at de vil åbne op tidligt for ikke at få for mange ind til finalen. For at være mere sikker på at kunne vinde. Og så, ja, så for os, så skal vi bare med. Er du klar til i dag? Ja, det er. Tak for det.